Det er blevet december måned, og det betyder, at danskerne skal have jul i ørerne. Og julen er som bekendt lige med traditioner og gamle travere, også når det gælder musik. Altså, der er visse sange, man skal høre, før det er rigtig jul. Julesangen symboliserer jo julen og hyggen og alt det, der nu følger med. Telia YouGov har i en ny undersøgelse spurgt danskerne om deres yndlingsjulesange, og svarene viser, at evnen til at skrive populære og slidstærke julepopsange åbenbart toppede i 80'erne. Top 5-listen ser således ud. Danskernes absolutte favoritjulepopsang er Wham-klassikeren Last Christmas fra 1984. Nummer 2 på listen er endnu en 80'er-kending, nemlig MC Ejners rap-julesang Jul, det er cool. På tredjepladsen ligger Angora-drengenes Jul i Angora fra 2004. Nummer 4 på listen er også en 80'er-favorit, Chris Rea's Driving Home for Christmas. Og på femtepladsen finder vi John Lennons hippie-julesang Happy Christmas, War is Over. Altså, det betyder bare, at julen er ved at nærme sig, og man bliver bare i så godt humør af julen. Jeg synes, det er meget sådan med familie, og så julemusikken, det gør det bare endnu bedre. Blandt de sange, vi til gengæld næsten allerede er blevet trætte af, inden december begynder, er især en række nyere julehits. Top 5 over danskernes hadejulesange ser således ud. Justin Bieber med Mistletoe, 8-Ball med Julekugler, Anne Linde med Lille Messias, Natasha Bedingfield med Shake Up Christmas, så er det jul igen, og hvad rager det mig? Og endelig, lidt overraskende, finder vi den ellers populære Anders Matthesen med hans Jul på Vesterbro. YouGov-undersøgelsen, der afslører danskernes forhold til julens sange, er foretaget på vegne af Telia, der løbende undersøger danskernes mobilvaner. Som teleselskab er det jo naturligt at interessere sig for, hvordan kunderne bruger smartphonen til f.eks. musikstreaming. Og i en relativt ny undersøgelse kan vi se, at der er mange følelser på spil, når det kommer til julemusik og hvad man foretrækker der. Og der er folk meget nostalgiske, hvilket nok er meget naturligt i en verden, hvor ellers alting forandrer sig med enorm hastighed. Her hos SBS Radio går det nærmest juleamok, og Radio Soft er i november og december omdøbt til Soft Jul, der kun spiller julemusik. Også her fylder sangene fra danskernes top 5 rigtig meget. Genkendelighed hænger rigtig godt sammen med julen, for den er jo bygget op på traditioner. Så det er gentagelsen, den gode melodi. Og hvis der så også kommer en tekst, som er relativt nem at afkode, man kan synge med på, og man ikke mindst et eller andet sted kan identificere sig med, eller der er noget i historien i sangen, som man også selv kan genkende, så har man nået et rigtig godt stykke hen ad vejen for at få et rigtig godt julehit. Så selvom nogle af de adspurgte måske ikke var født, da disse sange blev indspillet, så hører Last Christmas og Jul, det er cool alligevel med til en rigtig jul i 2014. Det betyder, at man kommer i godt humør. Man bliver glad. Det gør en dårlig dag god.